Jeg sidder her med integrationsminister Inger Støjbergs svar på, om det er okay, at Frederiksberg Kommune, en af de allerrigeste kommuner med mest overskud i hele Danmark, har valgt at flytte deres over 100 flygtninge hen over kommunegrænsen ind i København, i Valby, hvor vi i forvejen har vores flygtninge, i stedet for at sikre en god integration inden for deres egen kommunegrænser. Det er et klart flertal, et stort flertal i Folketinget, som har vedtaget en kvotelovgivning, som skal sikre den gode integration fra første færd. Og det gør vi ved, at alle kommuner de løfter, især de rige som København og Frederiksberg, og at vi har en god fordeling. Desværre så refererer Inger Støjberg bare lovens ordlyd, og den kendte vi godt i forvejen. Frederiksberg-finten, den er lovlig, det er der ikke noget nyt i. Men det interessante er, og det vigtige er, hvad integrationsminister Inger Støjberg vil gøre ved problemet. Fordi Inger Støjberg ønsker jo også en god fordeling og en god integration. Det forholder ministeren sig slet ikke til. Jeg håber derfor meget, at det brede flertal i Folketinget, som har ønsket en solidarisk god fordeling, en god integration fra dag 1, de vil gå ind i sagen og sikre, måske endda pålægge ministeren, at hun nu tager affære og sørger for, at Frederiksberg-finten ikke kan ske fremover.